Her på TV Vestjylland har vi flere gange i løbet af året besøgt interessante museer og samlinger. Blandt andet lystfiskergrejssamlingen i Skarrel. Ja, men nu er jeg først lige blevet færdig her, for at sætte skiltet op lige her i forbindelse med lystfiskerfestivalen. Og der var omkring 80 mennesker op, som kom ned fra lystfiskestallen op og kigge. Og så kunne de komme op og vurdere deres fiskegrej, hvor meget det var værd og sådan noget. Mm. Og så fortalte de med den her fiskestang, der mener, at den der, det er værd, altså mennesker. Så spørger de mig om, hvad skal vi så gøre? Ja, du kan jo sætte din blå avis, og der er også sådan en webside for at samle grej. Der kan du også sætte den på. Ja. Og, men jeg kan jo købe den, der siger så. Ja, men vil du så give nok? Jamen, jeg har jo sagt, hvad den er værd, så altså, det er op til dig, om du vil sælge den på det. Ja. Så nogle af dem, de valgte så at sælge den. Og nogen, de valgte, de vil prøve at sætte den på nettet, så kunne det være, at de kunne få lidt mere på aktioner. Ja, selvfølgelig. Det kan de jo prøve. Ja. Ja, det kan være, at de kommer igen nu. Men ja, det ved man aldrig. Det ved man aldrig. Nej, nej. Så du er stadigvæk i gang med at tilføje nye numre til samlingen? Ja, ja. Og så sælger jeg sådan dubletter og sådan noget. Ja. For det er samtidig, hvis man nu køber, og det er en gammel dame med dødsbo eller sådan noget, eller andet, så får man nogle dubletter. Ja. For hun vil gerne af med det hele. Ja. Og så dem sælger jeg sådan lidt på nettet, og jeg solgte dog lidt i den dag, der var hernede, så solgte jeg lidt sådan. Ja. Men det er jo ikke det hele, der er salg, det er jo kun noget af det, der er salg. Men er det rigtigt set, at Boris og Skarrel, de er sådan Skjern Ås lystfisker med her? Ja, det er det, ja. Det er der. Altså Boris, de er nok dernede, de fleste af fiskfangs her, og fangs ikke så mange herop. Men det er sådan, ja. Men naturen her ved Skarrel er jo enestående? Ja, enestående, ja. Så det er jo, de fangede jo her, og der var mange mennesker ude at fiske den første dag, de startede, og så delte op i to kvoter, og så den anden kvote, den startede her den 16. juli, og der fangede de 20 på den første dag, hvor kvoten startede. Ja. For 16. juni? Ja, altså ja. 16. juni, ja. Der fangede de 20 stykker der. Som, hold da. Ja. Og det er faktisk mange fisk. Så der er mange fisk i? Ja. Ja. Og de er gode? Ja, de er fint. Ja. Men du har åbent, altså nu har du åbent i forbindelse med lystfiskerfestivalen. Det er så åbent, ja, det holder jeg åbent hus, ikke? Og så holder jeg sådan mest åbent efter aftale med fiskeklubber. Og så her i vinter, der har de jo sådan nogle klubber med, og så Herning Sportfiskerforening har været her, og Skive Sportfiskerforening har været her, og Hvidebæk Sportfiskerforening har været her, og så kommer de så og kigger, og så laver vi sådan en aftale, og så kommer de sådan 10-15 stykker eller sådan. Ja. Vi kan heller ikke være flere. Nej, findes der andre steder ligesom her? Ja, det gør der. Det er ikke sådan til land på samme måde. Altså, man har forsøgt i Danmark, når de her danske grejsamlere, at lave sådan et land. De har mange ting også, som de har fået doneret og sådan noget. Og så har man forsøgt at få lavet det under museumsloven. Og de har så lavet nogle udstillinger i Odder og Esbjerg, men det har kun været sådan nogle udstillinger, der har kørt i en måned eller to, og så har de pakket dem sammen igen. Og de har så forsøgt at lave et ude i Skjern, og det var meget tæt på, at man kunne få tilskud og sådan noget også, ikke? Men så løb det i sanden alligevel. Ja, det glippede. Ja. Men havde det et museet i Bredegade i Skjern? Ja. Et stykke tid, det gamle. Ja. Men de har forsøgt på at lave sådan et, og så var der jo lidt diskussion op i Grejsalmerklubben, fordi der er jo sådan flere pensionister og sådan noget. Hvem skal nu være bestyrer? Så der var lidt. Der var mange kokke. Ja. Ja. Så, men det gik så i vasken for dem, og få det under museumsloven. Ja. Så man må faktisk ikke kalde det her, for museum er bestykket ord. Det må man jo ikke kalde det. Nej. Det er derfor, jeg kalder det for lystfiskergrejssamlingen. En samling, ja. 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 Altså, som, så vidt jeg er informeret, må man ikke kalde det for et museum. Nej, nej. Fisker du stadig, vel? Ja, det gør jeg. Ja, ja. Du går ned og kaster snøren ud? Ja, jeg har haft en på i år. Det er det eneste. Nå. Jeg fik ikke op. Nej. Men jeg havde en på. Ja, det smutter en imellem. Ja, ja. Det gør det. Sådan er det. Ja. Hvad, hvis du nu savner du en eller anden ting, du gerne vil udstille her? Ja, jeg kunne tænke mig en BMW Model F og så en Andrik her, men ja. den er svær. Og så mangler jeg en rekord, en rekordfiskehjul, en sort model af fluehjul, Precedition, den mangler jeg. Den har jeg ikke. Nej, det er en grå, jeg mangler. En grå Precedition, den mangler jeg. Ja. Der er sådan nogle enkelte, nogen jeg mangler, den kunne jeg godt tænke mig. Ja. I løbet af året besøgte vi også Røde Kro, der ligger lidt uden for Velling. Formålet er at bevare et gammelt hus,
som det har set ud i over 100 år. Og så skal vi have det til at hænge sammen med lidt økonomi, så vi kan vedligeholde det. Vi laver ikke ombygninger. Vi prøver at holde det, som det er. Og det er sådan set vores opgave. Så prøver vi også at skabe lidt liv i det ved at have nogle arrangementer. Vi har åbent om sommeren hver onsdag. Vi har et julemarked og et påskemarked. Så har vi sangaftener nogle gange om året. Og her den 9. august, så kommer sanglærken og Sebastian og holder sangaften, eller sangarrangement sammen med os her. Det er det, vi gør. Ja, og høstfest har I også haft tidligere? Nej, det har vi ikke. Hvordan har coronaen virket ind på jer? Den har stort set ikke haft nogen effekt. Ja. Der var måske lidt færre besøgende sidste år, men det er også det eneste, vi har mærket til. Ja. Og I har åbent altså i turistsæsonen om onsdagen? I skoleferien hver onsdag fra 2:30 til 4. Ja. Får I mange besøgende? Nej, ikke specielt mange. Der kommer mellem 5, er det højst, så kommer der 10 på onsdag. Ja. Men så er I mange flere, når der er arrangementer? Ja, så kommer der en 40-50 stykker. Ja. Og det er fra sognet? Ja, også lidt længere væk. I har en venneforening, kan jeg forstå, eller er man medlem af den selvejende institution? Man kan være medlem af institutionen her. Det er ret billigt, for man betaler kun én gang. Og det er så især dem, der kommer til arrangementerne. Ja. Men så det er ikke noget, vi gør ikke specielt meget for at skaffe folk ind til at hjælpe os. Det er bestyrelsen, der laver arbejdet. Ja. Og så er nogle frivillige, der kommer en gang imellem, når det er lidt større ting, der skal laves. I er 7 medlemmer af bestyrelsen, og hvor mange frivillige tæller I så? Kan I trække på? Ja, frivillige, det er en 5-10 stykker, når der sådan rigtig skal laves noget. Ja. Men de har jo også været i gang med en gevaldig genopbygning. Ja, genopbygningen var der jo mange flere til. Det var så før, at jeg kom til her. Der har været rigtig mange. Jeg ved ikke, hvor mange. Det er der andre, der kan svare på. Men i 92...